What up? Zero Rewind hoodies, link i beskrivelsen, baby baby! For det er Zero Rewinds! Oh yeah! Der har vi ham! Daddy! Daddy! Kører for Kawasaki, yes please! Nummeret er 666 på ryggen af ham. Oh my god, what a stud! Må du se den skægvækst? Wow! Så jeg skal læne mig frem, og så til... Hvordan fanden er det nu? Det er noget med noget vægtfordeling. Hvordan er det nu? Jeg tror, jeg kørte lidt for tidligt der, måske. 3, 2, 1... Der gør jeg det! Gør det rigtigt? Ja, jeg tror, vi er hurtigt ind i en restarter her, faktisk. Altså, en reset er ikke en rewind, så altså, slap nu af. Her kører vi. Ja, der kører vi. Jeg ved ikke lige... Ej, det var noget med vægtfordelingen. Ligesom trykfordelingen. Kender I det? Trykfordelingen, altså vægtfordelingen. Jeg er lige ude og hilse på puderne her, men jeg er stadigvæk med ind i løbet. Daddy, han hopper over de her whoops, som jeg har hørt fagfolk kalder dem. Jeg kalder dem for bump. Der er nogen, der kalder dem for whoops. Whoop! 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 Siger det rigtigt? Bruger jeg fagtermerne nu? Ah, men hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Kan vi få nogle rewinds her? Et eller andet? Kan vi please få nogle rewinds? Jeg ved ikke. Tak skal du have. Ja tak, okay. Jamen, der var lige en rewind tilbage fra fabrikken. Det var sygt heldigt, faktisk. Altså, det er Zero Rewinds, fordi at jeg simpelthen sagt til fabrikken, I behøver ikke sælge dem længere, fordi jeg bruger dem ikke. Men de havde lige en på lager der, som de skulle med. Det var noget anden sortering, rewind. Så, ligesom Spangsberg og flødeboller i anden sortering, kender I dem? De havde lige noget anden sortering, rewind, og den kunne jeg lige så godt lige tage med. Den var gratis, så. Men det var også den sidste, så here we go. Lad os se, om vi kan komme rundt i svinget her, udfordre nogle boys. De ligger godt nok tæt og kæmper med mig her. Vi har Shaw, der ligger der. Vi har nogle andre, jeg ikke aner, hvad hedder jeg, eller hvem er overhovedet. Jeg ved det ikke helt. Men vi fik i hvert fald en til at vælte der. Okay, det er noget med, at jeg skal lægge mig bagover i de her bump her, eller et eller andet. Er ikke sådan? Det tror jeg nok. Det er satme svært. Altså, det er meget lige at tænke på, når man spiller det spiller. Især når man bare er vant til at styre en bil. Lige pludselig styrer man en crosser. Eller hvad jeg nu kalder dem. Jeg fik også sygt meget hate sidste gang, for jeg kaldte motorcyklen alt muligt, jeg ikke måtte gøre. Jeg tror faktisk, motorcykel var det, jeg ikke måtte kalde den. Jeg tror nok, det er en crosser, eller så er det en supercrosser, eller så er det en motocrosser, eller så er det en sammenkrosset tegning, jeg ved det ikke. Jeg måtte ikke kalde det noget i hvert fald. Folk gjorde rasende. Rasende, I tell you. Jeg tror, hovedårsagen til, at man er sur på mig, egentlig, det er, at man er lidt jaloux på gameplayet. Fordi man controller batterierne. What the fuck? Og så sker det! Ja, sådan der. Det er sjovt. De der ansorterings rewinds, ikke også? De er så begyndt at være lidt populære. Ja, de var simpelthen ved at rydde op på lageret, og så fandt de lige en enkelt rewind mere. Og det er også derfor, at jeg ikke kommer tilbage i sådan en solid placering, fordi det er en ansorterings rewind. Det er ikke en premium førsteklasses rewind, som vi er vant til, som vi kender dem. Så, men det er fint. Jeg har ikke brug for dem. Jeg er bare lige ude i puderne her. Ja, tak. Og ind igen. Hvad placering har jeg egentlig? Jeg tror... 19! 19! Hvorfor så overhovedet køre, hvis man er nummer 19? Det er kun sjovt at være med, hvis man vinder nummer 19. What the... Okay, helt sikkert. Men det er også røvsvært, mand. Hvordan er det med den der trykfordeling, eller vægtfordeling? Hvordan er det lige... Jeg synes, jeg bliver ved at ramme de der bump sådan helt couch, sådan jeg mister sygt meget momentum hver gang. Lad os lige prøve, så vi kan læne os lidt tilbage her. Whoop, læne os lidt tilbage. Hvordan er det sådan der? Jeg kan fandme ikke... Jeg fatter det ikke, men vi er stadigvæk med i løbet. Der er en pude. Jeg er stadigvæk med i løbet. Vi kører lige ud på... Ja. Vi er jo lige ude og hilse på dem, der... Sidedommerne derude, linjedommerne. Dem er der også nogle af i motocross, har gjort. Og så på det. Vi lige herude. Ah, men nu stopper det! Hvorfor er det her spil så ekstremt svært? Altså, det er virkelig svært at styre. Jeg ved, at der sidder mange i kommentarspor lige nu og griner. Og bare tænker, det kunne jeg gøre bedre. Det kunne du faktisk ikke. Det er røvsvært, det her. Altså, det er virkelig svært at styre. Men. Vi holder humøret højt. Vi holder humøret vanvittigt højt. Og time remaining. Der er 3 sekunder tilbage. Hvor vi selv... Okay, ja, vi er lige... Ja, okay, klart. Vi er lige ude og hilse der. Jamen, det er så fedt! Kan vi please... Hvor er den freaking rewind-button? Okay, tak skal du have. Den er åbenbart uhyggeligt svær at finde, den der rewind-button. Det er åbenbart sådan et eller andet GTA cheat-code, man skal sætte med tryk. 6 forskellige knapper i den rigtige rækkefølge, før at man får lov til at få en rewind. Det var da utroligt. Okay, here we go. Vi er lige ude... Ah, det er også uheldigt, at vi lige... Vi tager simpelthen alle puderne med. Jamen, så er der just sengetøjslager gameplay. Jamen, så er det det, vi kører med. Det er klart. Der, godt sving. Godt sving. Angriber svinget. Tag lige nogle puder med igen. Jamen, jeg håber da virkelig ikke, jeg har dunallergi, fordi jeg har da samtlige puder med her. Okay, kom så.
let's go. Hvad ligger jeg ud over dead last? Ej, jeg tror faktisk, jeg ligger sidst. Det er virkelig pinligt. Det er virkelig pinligt. Der er kun ham, der er J. Cross tilbage. Han staver Cross med et S. Altså, hans forældre har navngivet ham Cross, og så kører han Cross, men de har ikke stavet det rigtigt. Det er simpelthen... I kan lige så godt kalde ham Crocs, så i stedet. Idiot, mand. Okay, here we go. Vi angriber. Vi angriber. Ja, yeah, tak. Og vi overhaler. Vi kører side om side med Crocs. Hvad fanden er der kommet bil? Hvem er det, der kører ind til mig nu? Hvem er det, der tror, de kan holde i min indkørsel? What? Skal jeg til at råbe ud af? Ja, der er simpelthen så mange folk, der kommer til mit hus. Altså, hvad er det, de ikke fatter? Nu finder jeg kraftet med et kosteskaft, og så går jeg ud. Og så penetrerer alle folk, der ikke fatter, at de skal holde sig væk på min grund. Og, det, og så er det sagt. Og bagefter så smider jeg mit fængsel i min kælder, og så kan de fandme rådden op der. Alright. Let's go. Let's go. Jeg har faktisk en vanvidslap her. Jeg kører virkelig hurtigt. Jeg kører virkelig hurtigt. Jeg angriber svingene helt, som jeg skal. Jeg læner mig rigtigt. Altså, det er faktisk lidt sexet, det her. Jeg tror faktisk, måske vi får en banerekord her. Måske jeg overhalede mange på den her lap i hvert fald. Jeg skrøjet op igennem feltet. Jeg kommer hurtigt rundt i svinget her. Flyver lige ud. Men det er stadig lækkert. Jeg læner mig bagover i det her. Whoosh, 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 whoosh. Ej, det er klokkeklar rewind, det der. Fordi det er en glitch i spillet. Det er en glitch i spillet, det der. Glitch. Glitch. Prøv at se der. Han kunne jo sagtens komme over det hump der. Kæmpe glitch. Okay, kom så Johnny. Jeg tror faktisk, den her lap, det er faktisk en af de bedre. Jeg tror ikke, de har fået den der achievement for ingen rewinds i et løb. Men til gengæld, det her bliver min lap. Det her, det er min lap. Åh, jeg sætter en god banerekord nu, tror jeg. Det kan godt være, at jeg ligger sidst, men jeg har jo fandme skåret op igennem hele feltet på den her sidste lap her. Og vi wusher den her. Vi lander os bagover med wusherne og fusserne. Og så er den der. Og så laver vi noget fedt her over målet her. 3, 2, 1. Woo! Afgået ved døden. Hvor fanden er jeg henne? Let's take a look at the results while the riders prepare for the evening's second main event. Hvor er jeg henne? Hvor fanden er jeg henne? Hvem er det der ligger nummer 3 og 4 med Husqvarna? Husqvarna laver de ikke altså sådan nogle robotplæneklipper? Er jeg blevet slået af to, der kører på en robotplæneklipper? Kan... Ja, okay. Ja, okay. Jeg er lige lidt længere ned der, kan jeg godt se. Yes. Ej, det går lige lidt længere ned. Det går lige... Yes. Okay. Yes. Jamen, det er fint nok. Det er fint nok. Men der er bare et andet spil at spille. Altså, jeg bliver simpelthen også nødt til at finde ud af det der med... med vægtfordelingen og bremsen og det der. Er det ikke noget med, jeg skal lette mig forover her? Det fatter ikke. Hvorfor går jeg sådan tilbage? Jeg kan simpelthen ikke... Kan jeg få noget hjælp? Kan man ikke sætte et eller andet støttepædagog-pis på? Hvordan er det? Control options. Hvordan er det, jeg gør det der med at læne mig? Lost controller! Ja, så kan du ligge dernede uden strøm på din fede lortekontroller. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen. Her på kanalen, der gør vi en dyd ud af positivitet, og derfor synes jeg også, det er vigtigt, at vi får en drømmestart her! Woo! Hvorfor er de så hurtige? Jeg har simpelthen ikke det der med trykfordeling og vægtfordeling, det har jeg bare ikke fattet her. Okay, der var en mand, der døde. Der var en, der omkom der. Han røg simpelthen under... Hold da fer! Hvad er det for noget cirkus? Hvad er det for noget cirkus? Folk motorcykler, de flyver i øst og vest. Altså, man skal fandme da tro, det var sådan et eller andet Cirque du Soleil med motorcykelshow i cirkus, hvor alt bare går fuldstændig galt. Okay, ja. Og nu er jeg usynlig. Jamen fedt, nu er jeg usynlig og røg lige ned på en 15. plads. Jamen, det giver mening. Det giver super meget mening. Realistisk spil. Er det klart? Vi har brug for et eller andet freaking... ånde... Mage kontakt visker. Det er ligesom at finde ud af, hvorfor jeg er blevet til et spøgelse, og hvad det er, jeg vil i den her verden. Jeg ved ikke engang, den joke, den var simpelthen sat langt ud af det. Men sådan er det, når man er på kokain, og man er lidt træt af det spil her. Vi skal simpelthen have kørt... Vi skal i hvert fald have en bedre placering end sidst. Det er, hvad jeg kan fortælle jer. That is my goal in life. Det er at få en bedre... Hvad fanden? Men det er jo ikke nemt, når det her det er, hvad der sker. Altså konstant. Hvordan kan du vælte der? Bare fordi du får en anden motorcykel i hovedet, er det ikke ens betydet med, at du skal kaste dig af cyklen. Du er en idiot, mand. Okay, folk de har det godt nok med at gå til på den her bane. Kæft, jeg synes, der er mange, der crasher. Inklusive mig. Det er ikke kun mig, der crasher det mindste. Det er også lidt lækkert. Okay, vi ligger nummer 10 her. Vi prøver virkelig at få... Hold da, hvordan kunne han ikke flyve af cyklen der? Det fatter jeg absolut ikke. Wow. Okay, fair nok. Vi er godt med den her gang. Vi ligger nummer 8. Og vi... har nogle puder med der, og vi har lige en gratis rewind, som jeg fik
i jubilæumsgave, da jeg havde kørt en omgang. Så får man lige, ja. Lad os lige... Arh, men jeg synes godt nok, der er rigtig mange puder her, og det irriterer mig godt nok grusomt. Jesus Christ, det er svært. Altså, det her kunne det være det sværeste sådan bil-motorcykelspil, jeg nogensinde har spillet. Kæft, jeg synes, det er svært. Jeg ved, om der egentlig findes sådan et motorcykel-motorcykelspil. Det kunne simpelthen være fedt. Altså sådan et med rigtig motorcykel, sådan 1000 kubik motorcykler. Dem der, hvor de ligger helt nede på banen med knæene og det der. Rossi, er det ikke det, han hedder? Valentino Rossi. Og det kunne faktisk også være meget grinere at spille. Jeg kan kun være bedre til det end det her, tror jeg. Fordi det her, det er noget værre. Og ja tak. Ja tak. Det bliver lige en lynhurtig. Ej, det, men jeg sparer på rewindsene. Jeg bruger dem ikke hver gang. Hvad er vi oppe på nu? To stykker eller sådan noget. Lad os give den. Altså, vi ligger ikke sidst. Vi ligger midt i feltet faktisk. Vi ligger nummer 10. It's pretty good. Det er ikke skidt på den måde. Det er faktisk okay. Det er okay, og det er okay. Det er ikke noget sådan at blive sur over. Det er fint nok. Det er fint nok. Det er fint nok. Jeg tror, vi ligger bedre end sidst i hvert fald. Vi ligger ikke på en sidste plads, kan man sige. Og vi skal også bare lige lære cyklen lidt at kende. Lige hvordan man sådan lige manøvrer rundt på den. Lige hvordan balancen fungerer og sådan noget. Og så skal det sgu nok gå. Prøv at se der. Nu ligger vi lige pludselig nummer 9. Nummer 9 der. Og så woo, og så leger vi lidt med cyklen der. Hvad fanden, nu kommer der kraftet med en bil mere? Ej, nu bliver jeg simpelthen snart... Hvad fanden? Ej, jeg bliver simpelthen nødt til at tage et jagttegn snart. What is this game? What even is this game? Altså, what... Even is this game. Ja, altså please. Hvordan kan jeg ligge nummer 15? Jeg lå nummer 9 lige før. Hvad skete der? Var det lige dengang, den der bil kom, så blev jeg lige overhældet med 6 pladser, eller hvad? None of this. Jeg kigger væk et splitsekund! Og så flyver du af cyklen! Som om du er et eller andet papirsfly, der bliver sendt afsted! Får du det forhjul ned? Jesus, man. Altså, han skal have det på den måde. Han bliver simpelthen nødt til at have det på den måde. Ellers så fatter han det ikke. Okay, det var noget af svinget, så der. Det var en hård opbremsning. Okay. Ej, nu er det færdigt med det rage der. Nu bliver vi også... det er satme godt nok op og bakke med ham her. Altså, bliv nu på den cykel. Altså, hvis han nogensinde skulle være med i Danmark, der har talent og stille op som en, der havde meget balance, så tror jeg ærligt talt. Okay, I skal ikke sige, det er min skyld. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Jeg læner mig, og jeg kører, og jeg gør ved. Jeg mangler et dyt horn til gengæld. Det kan jeg godt bruge. Jeg synes, folk de kører meget i vejen. Jeg ved ikke, hvor meget det vil gavne, men jeg mangler det. Det var godt svinget, det der. Det var godt svinget, det der. Så kan vi lige lave nogle tricks her. Woo! Tricks! Jeg hader, når jeg lander sådan midt på bakken. Så mister man bare alt momentum. Og så er der de her whoosh, whoosh, whoosh. Dem tager vi også bare lige. NP, ja. Lækkert. Ej, det var faktisk en god lap den sidste her. Ikke at jeg sådan tror, at jeg er ved at vinde noget som helst, men ja. Det synes jeg, det var lidt... Altså... Så galt var det jo heller... Så galt var det heller ikke. Var det det? Altså jo, han lander på hovedet. Men når man er professionel, så burde man jo... Altså lige kunne rette op igen. Det kan godt være, man lander på hovedet, men så må man lige lade et rullefald eller et eller andet. Ja, man er vel professionel. Jeg synes, det er ikke sygt realistisk, det spil her. Men alright. Ja, den her gang, der lader jeg ham så lige få. Så der får han et free pass. Den her gang, der brokker mig ikke. Så siger jeg, okay, fair nok. Så siger vi, at du ikke kunne lade den på hovedet. Og så hører vi ikke mere om det. 14. plads her. Der ligger en masse lige foran, hvor vi kunne angribe dem. Ej, nu kommer der fandme en bil mere. Hvad er det, de vil herinde? Jeg kan ikke høre Anton gøre, men det er sådan lidt creepy, at folk bliver med snakke. Er der bare virkelig mange turister, der kører ind og vinder i min indkørsel, eller... Om jeg skal have et jagttegn, og så skal jeg have en doktorgrad i noget biokemi, så jeg kan komme ud med noget nervogas og noget. Altså, jeg skal til at retaliere snart. Det kan jeg lige så sige. Og så skal jeg have noget rockerhegn sat op. Og så skal jeg have... Jeg skal stadigvæk have Anton, min hund, men jeg skal også have 5 dobbermandhunde, der render rundt herude. Og et improviseret minefelt. Det er faktisk sygt at have et minefelt i sit indkørsel. Det er selvfølgelig lidt problematisk, når kæresten hun kommer hjem fra indkøb. Jamen, det gik super fedt. Lad os bare lige få ham der til at holde kæft, sådan at vi lige kan... yes. Fedt, mand. Ej, det er godt spil, det her. Mor, I også lige... Gud. Okay, så er det sidste event of the evening. Der er bare 3 events.
Det her er den sidste. Det her er den sidste event of the evening, og jeg faktisk vil tro, at jeg har styr på det nu. Ah, okay, ikke helt. Ikke helt, ikke helt, men det var bedre. Det var bedre end sidst. Oh, vi kommer hurtigt. Vi kommer først ind i det fald. Vi ligger nummer 1. Vi ligger nummer 1. Vi ligger nummer 1. Fordi jeg ved, at dem ingen kan tæske. For vi er bare det bedste. Og nu, lululu, så mødte jeg et Brøndby-svin. Så sagde han lige, at AGF er helt til grin. Så sagde han noget med Odense Boldklub. Det er sådan mit indtryk af danske fodboldfans er. Er det korrekt? Er det rammer jeg rigtigt? Is it real? Okay, førstepladsen, den var kort vej. Det vil jeg gerne indrømme. Det var en kort vej førsteplads. Agreed. Men jeg har ikke tænkt mig at give op. Jeg er stadigvæk in this. Jeg er fuldstændig in this. Ja, tak skal du have. Jeg kommer lige på indersiden af dig. Vi er stadigvæk rigtig fint med her, synes jeg. Det er ikke fordi der... Ej, vi er faktisk... Vi ligger faktisk lidt... Ej, det er faktisk... Jeg har også begyndt at kap... Jeg kender banen nu. Jeg kender min mand. Jeg kender konkurrencen. Det begynder at være lidt ulækkert, fordi jeg har styr på det nu. Altså nu tror jeg, det er først nu, at det begynder at gå op for mig, hvordan man spiller det spil her. Jeg blev god til det der med starten. Jeg er ikke lige blevet så god til det der med at læne mig ind i de her bakker her, men... Ej, jeg ligger fandme nummer 1. Det er fandme lækkert. Og så lige lave det der, woo, lige give publikum lidt. Lige lidt til publikum, ikke? Publikum skal også lige have lidt underholdning med. Ikke? Fandme lækkert. Jeg ved, man kan købe peanuts eller hotdogs på det stadion. Det er i hvert fald ikke pandemisikret. Kæft, der er mange publikummer derude i The Stands. Nå, lad os lige se her. Nå, skal vi lige lave lidt guf der til publikum? Ja, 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 så kører vi bare lige videre. Tag det her sving, tag det her sving. Ej, det er godt sving. Rigtig lækker sving. Ja, jeg giver lige lidt til publikum der. Woo, lige stritter lidt med røven der, eller hvad han der, han laver. Ah, så er der lige en enkelt rewind, men det er sgu også den første, og det er et hederligt forsøg, vi har gang i her. Bare roligt, nu får jeg lige kontrol op. Ah, det er måske lige en rewind mere. Ah, der er lige en enkelt rewind mere, det er rigtig nok, det er rigtig nok. Men så er den også, så er slut. No more rewinds, I am not... Wow. Der går nok mange puder herovre. Så er vi i Jysk Sengelshøjslager igen. Hvordan kan jeg stadigvæk have førstepladsen? Fordi jeg kørte der godt nok helt elendigt der. Det kan være, at jeg bare har opbygget sådan et enormt for... Det er den anden side af banen, jeg er på vej over i der. Det var ikke meningen. Okay, vi ligger stadigvæk nummer 1. Imponerende. Okay, vi bliver angrebet nu. Og så skal jeg lov for, at han knækker under pres ham her. Kan jeg ikke få en anden kører? Så lige snart han bliver presset lidt bagfra, så ligger han sig bare. Så laver han, som om han er død, mand. Det er som om, det er et eller andet forsvarsmekanisme. Ligesom nogen kender i possum fra dyrved. Playing possum. En possum, den lader, som om den er død. Og udsender sådan en fæl lugt for at slippe for, at rovdyr æder den. Okay, biologiundervisning med Johnny. Jeg ligger fandme nummer 4 nu. Det er noget rigtig skidt ras, det her. Jeg bliver simpelthen nødt til at... Ej, jeg skal køre godt nu for at få den her førsteplads tilbage. Vi ligger nummer 5 nu. Det er helt gagag dårligt, det her. Men vi tager et rigtig godt sving. Og så nakker han sgu lige et par pladser der. Og så ligger han nummer 3 lige pludselig. Det er rigtig lækkert. Folk, de er helt imponeret over den her kørsel. Fra Daddy, YouTube-pædagogen. Han er lige nede og vende en tur i gruset der. Men den her gang, der tror jeg, det er meget bedre. Ja, ja. Rul nu. Han ligger nummer 2 nu. En sølvmedalje. Det er det sidste main event of the evening, boys. Kan I mærke, hvordan... Det er nu, det gælder. Det er nu, det er seriøst. Og det er her, jeg kører bedst. Jeg kører kun godt, når det betyder noget. De andre løb, det var warm-ups. Det her, det er den sidste main event. Og nu kommer der fandme nogen på gåben også. Altså, hvad, er jeg en turistattraktion, eller hvad sker der? Jeg skal simpelthen til at rulle den der terrassedør for, for ellers så kan jeg se ud på al den aktivitet der udenfor. And I do not appreciate it. Lad os lave de her whoosh. Husk at lande der bagover, Johnny. Ja. Lean back. Ligesom Fat Joe, cheated fra nullerne. Lean back. Lean back. When you turn it close, lean back. Jeg kan ikke lige huske teksten, men det vigtigste er også bare det der med lean back. Ej, vi kører faktisk rigtig godt nu. Vi skal bare lige have den der førsteplads vredet ud af hans fede greb der. Det kunne være rigtig lækkert, hvis det kunne lykkes. Men han kører hurtigt. Det gør han. Han kører hurtigt. Og vi rammer måske lige lidt skidt der, og så flyver på motorcyklen. Ellers bare, han tuder for sindssygt, ham er vores mand. Og det bliver vi bare nødt til at leve med, at han er lidt sart. Han er lidt pyllet. Han er snowflake, ham her, mand. Okay. Ej, vi er lige efter Martin her. Vi er godt nok tæt på Martin. Vi angriber ham for sindssygt. Whoop. Vi prøver at lade være med at ramme de her bakker sådan alt for dårligt, men det går helvede til. Men vi er efter Martin. Martin, jeg under dig i nakken. Men jeg tror sgu Martin, han får den her. Vi må give Martin, at han er den bedre kører i dag.
Vi giver lige lidt til publikum derude, hvad så der. Vi laver, vi putter lidt show. Putting on a show, kender I det udtryk? Altså det er hvad jeg gør. Det er hvad jeg gør bedst. Jeg kan godt lige give publikum lidt ekstra. Og så angriber vi Martin. Ah, det er sat med tæt, Martin. Du, hvis jeg havde fået lov til at køre den her langside færdig, så havde jeg haft dig, Martin. Jeg havde haft dig lige, hvor jeg ville have dig. The checkered flag means the end of our last main event. Yes, sir. Final points after three main event races. Og jeg tabte ikke til robotplæneklipperen heller. Så fint. Hvad er det her for noget? Når jeg vandt det første løb, vi kørte, vandt jeg den i den første video, jeg lavede. Dope. Og så kom jeg ikke lige så sindssygt højt i det her løb. Men vi ligger stadigvæk nummer to. Vi ligger lige efter Austin Gaffel der, eller Forklift, eller hvad han hedder der. Så er der noget Bailey Grey Goose under os, som kører på en robotplæneklipper. Og så er der Lorenzo Lucario fra Overwatch, er ikke den her. Og så er der Justin Coop, den der butikskæde. Så er der Martin Dadelsvin. Der er Thomas COVID-19. Så er der Alexa Play Martin. Og så er der Josh Osby. Det er et lortnavn, det gider ikke engang lave nogen jokes på. Så er der Kyle. Kyle. Er det ikke, kalder man ikke Kyles, for dem der bare har en monsterkasket og drikker masser af energidrik. You're such a Kyle, Kyle. Okay. Jamen, dope. We did it. We are very good. Og jeg fik også point for hole shot. Det er vist nok, når man er den første rundt i svinget. Det første sving. Men det var jeg vist også i en af løbene. Dope. Very dope, man. Championship standings. Vi ligger. Okay, det var ikke lige helt, som jeg havde forventet. Lå vi ikke nummer to? Hallo? Er det fordi, vi kører 250? Okay, vi kører 250. Kubik går ud fra. Eller hvad? Jeg ved ikke, hvad fanden det er. What is this game, even? Statistik, hvad er det her for noget? Wins, races completed, rewards, team jackpot, team days. Okay. Hvad er det her for noget? Customization. Kan vi customize kværnen egentlig? Ikke, at vi har brug for det, fordi den er sådan rimelig. Den er rimelig dope. Hvad med kværnen? Jeg vil gerne customize kværnen. Kan jeg ikke få lov til det? Det er jo her. Det er nu her. The bike, man. This is the bike. Ej, den er dope i forvejen, er den ikke det? Så skulle man pille lidt ved farven eller et eller andet måske. Ej, den er så fin. Den er rigtig fin, den her kværn. Prøv lige at se tilbage på kværnen. Kæft, det har været et afsnit, hva? Boys and girls, prøv lige at se, hvad giver den her kværn. That's a gorgeous looking kværn. Din mor er en kværn. Jeg kører gerne på hende. Damn, boy! Tusind tak, at vi har set den her video. Det var en kæmpe succes. Jeg har været en kæmpe succes. Der har været ingen rewinds. Der har været nul brok. Der har været nul crashes. Der har bare været god stemning hele vejen igennem. Vi ses i den næste. Like, kommenter, riv mig i klokkerne. Skriv til, kender du det? At I synes, de skal til at stoppe med at lave de der og spise kun røde mad videoer. Ja, tak.